Så tager det sammen. Det er sidste gang, du skal stå i døren. Du holder det nu meget godt efter al den tid. År efter år har du tålmodigt lukket chefens ulykkelige gæster ind i dansehallens mørke. Du har været en god dørmand, men endelig er det forbi. I aften er det min tur til at danse på La Paloma. Dansehallen for de kærlighedssøgende. Oye, me mira, niño, lo que siento, porque te llevo dentro. Así, así. Der er en ny i hullet. Han aner ikke, hvor travlt han får, når jeg om lidt åbner op for sjæleslusen. Men det skal han nok få lært. Hvis jeg kender chefen ret, kommer han til at sidde der i meget lang tid. Der er Julie. Jeg kommer til at savne hendes lille, hemmelige smiler. En venlig replik. Fortsat god aften. Når gæsterne efterlader deres bedste tøj i hendes evige garderobe. Hun giver dem håb før den sidste dans. Håb til kærligheden. Tænk. 100 år i døren. Og det er gået så lang tid siden jeg dengang forlod hende. Gud bare gøre den aften om igen. Pas dit arbejde, dørmand. Ja, chefen. Nøjagtig på slaget, som altid. Gæsterne venter. Døren, og kun døren, er dit område. Om jeg ved, hvilken dag det er i dag? Ja. Det er min sidste aften. De har selv noteret datoen. Lige her på gæstelisten. Hvad har de en overraskelse til mig? Senere. Tak, chef. Mange tak. Rolig nu. Rolig nu. Ikke skubbe. Har håb til alle, ikke? Sådan, ja. Stille og roligt, stille og roligt. Dem, der er skrevet på chefens gæsteliste, skal nok få lov til at danse. Bare I betaler, så tager jeg som altid meget gerne imod jeres ensomme historier. Hvad var det, han sagde? En overraskelse. Alle gæsterne ligner hinanden. Selv deres død har det med at være ens. Ensomme og livstrætte falder de om i hjemmet. Ingen savner dem. Den sjælløse krop opdages først, når naboen banker på, og der ikke bliver svaret. Som ham der med et foto af sin afdøde kone i inderlommen. Eller hende der har lagt 3 mænd i graven. Og altid handler det om ulykkelig kærlighed. Ellers vil chefen slet ikke have dem ind.
Paloma har chefen sine egne regler, og de er ikke som i livet. Aften efter aften efter aften finder gæsterne sammen. 2 og 2. Tjenerne serverer et glas eller 2. En lysning op på dansegulvet. Og inden længe nærmer den sidste sjæler sig. Og så balkonen. I lygemørket. Det endelige kys. Da er de væk. Og hvem bliver altid ladt tilbage ensom? Nemlig mig. Ja, men i aften er det anderledes. Nu er det min tur til at danse. Jeg ender ikke som en af de der stakkels bænkevarmere. Aldrig bliver de brudt op til dans. Dømt af chefen. Til for evigt. Og vandrer hvileløst omkring i La Palomas endeløse gang. Så skynd jer nu lidt, ikke? Jeg har ikke hele aften. Dansegulvet venter mig. Billetten. Tak. Endelig er jeg blevet inviteret af chefen, så er det da bare at være her til tiden. Hey, undskyld, dig der. Bag i køen. På La Paloma er der altid plads. Det skal nok blive din tur. Sig mig lige, er det ikke? Det ligner da Estella, hende der kommer der. Det er Estella. Hvad laver hun her? Estella? Hun gik lige forbi mig. Så hvorfor har jeg ikke hendes navn på gæstelisten? Der står hun jo. Estella L. Med tid og dato for ankomst. Ja, det er hende. Estella! Estella! Vent om, det er mig. Altså, jeg er dørmanden. Hun ser mig ikke. Var det fordi, jeg dengang bræt forlod hende, uden at tage afsked? Ja, vent nu lige lidt. Chefens overraskelse. Det er derfor, han har inviteret hende. Ja, vi skal danse sammen. Vores sidste dans, mig og Estella. Kind mod kind. Kan jeg viske undskyld? Fortælle, at jeg ikke kunne leve videre uden hende. Ja, det er det, han giver mig mulighed for at gøre det godt igen. Selvom jeg den aften for 100 år siden ikke ville acceptere, at han bestemmer, hvornår vi skal dø. Og mod hans vilje hængte mig i hendes køkken. Chef, det er godt nok en overraskelse, at du er inviteret i stedet. Mange tak, chef. Ja, men nu er hun altså kommet. Kan jeg så forlade døren? Jeg ved godt, det ikke ske, hvis hun valgte at danse sin sidste dans med ham. Eller ham der. Jeg kan altså ikke stå her længere. Jeg må ind til hende på dansegulvet. Men jeg forstår ikke. Altså, min 100 år i døren er der udløbet. Altså, det er min sidste aften. Det er mig, der skal danse med Estella. Ja, hvad er så min overraskelse? Kontrakten uopsigelig. Altså, skal jeg være her for evigt? Men du ved, at mit selvmord var en fejltagelse. Jeg troede, at hun havde en anden. Jamen, det troede jeg virkelig.
ødelagde Stellas mulighed for igen at elske. Nej, chef. Vent nu lige lidt. Det kan du simpelthen ikke gøre imod mig. Alle andre får lov til at danse. Prøv en gang at se det par der. Altså, hun kan dårligt løfte benene. Så mange smerter har hun haft i livet. Ja, ham der, han tror stadigvæk, at han er charmøren fra sin ungdom. Hvorfor må de opleve kærlighed på La Paloma? Hvad med alle de der falderede ulve i baren? I livet fik de chancen for at møde kærligheden, men det greb den aldrig. Nu står de stadigvæk der ensomme og drømmer om et familieliv, det ikke engang kan stave til. Jamen, selv dem tilbyder du den sidste dans. Nu må det være min tur. Min sjæledans med Stella. Se. Stella danser med en anden. Men det er mig. Mig, der skal danse.